Degorgere, det betyder, at vi skal have bundfaldet ud af de her flasker. Ja. Det, der er sket fra flasken, har ligget inde på lageret, hvor den lå vandret, og bundfaldet lå her på siden af flasken. Så er de blevet sat i pupitrene, og så har Sokrates gået og drejet flaskerne, ritlet, som det hedder på nudansk, ritlet flaskerne, så det bundfaldet er flyttet fra siden og ned ved proppen her. Og det vi så gerne nu, det er så, at vi skal have bundfaldet ud, sådan at vi får en klar mousserende vin, og ikke en skygget, altså en med bundfald i. Og det hedder degorgering. Det første trin er, at jeg sætter 10 flasker over i den her fryser. I den fryser, der er der glykol, som er flydende ved minus 25 grader. Det betyder, at den her del af flasken, den bliver frosset til en isklump. Hvis ikke jeg fryser den, og hvis ikke jeg er omhyggelig, så risikerer jeg, når jeg arbejder med det, så løber bundfaldet tilbage, og så får man sådan en uklar. Og det er der ingen, der vil drikke. Næste skridt er så, at jeg tager en flaske derfra over i degorgeringsmaskinen, hvor jeg skyder bundfaldet ud. Så lægger jeg flasken over i våg, rykker i håndtaget, og det der kommer ind nu, det er dosage. Kant hernede, som har en lidt anden farve. Den skarpe kant skal vende nedad. Så skal der en prop på, det foregår på den her maskine. Så bliver flasken flyttet herover. Så skal der en tråd på. Så skal der etikette på, og så skal den overstå på en hylde. Tror jeg. Og det er